Musikportrættet er i aften af en af de virkelig etablerede danske rockgrupper. Sort Sol, som gennem 17 år har haft sin egen plads på den danske scene. Sort Sol er ligesom en ulv, der går, når du bliver gråhåret. Den skæver ikke til tiden, og den er ligeglad med det. Jeg har brugt 7 år på at prøve at komme ind i gruppen, så jeg holder fast, så længe jeg kan. Hvis alle danske bands lover at gå i opløsning på samme tid, så trækker vi os også. Going out somewhere.
The shadow on the wall tells that the sun is going down. Our don't take your love to town. It wasn't me who started that old crazy Asian war, but I was proud of going to my patriotic shore. Yes, it's true that I'm not the man I used to be. Første gang du spillede rigtig offentligt med orkestret var den der Rock for Afrika. Ja, det var nu anden gang. Første gang jeg spillede med dem, det var en gang i Saldlæret, hvor vi havde øvet en gang. For mig var det et meget stort problem, det orkester aldrig øver. Det kunne jeg slet ikke fatte i starten. Altså. Der var aldrig øvning. Jeg tror, jeg nåede at spille 14 koncerter inden, der havde været nummer 2 øvning. Men ja, det var en af de første. Det var sådan. Der havde jeg lige været ude for en lidt speciel oplevelse og havde været isoleret fra mennesker et stykke tid, så det var ret underligt at komme ind på scenen der til Rock for Afrika, hvor der var, jeg ved ikke, hvad der var, 30-40.000 eller et eller andet. Det var lidt specielt. Er det blevet bedre, det der med at øve? Ja, det er blevet lidt bedre, men altså, vi øver ikke meget, altså. Det er sgu faktisk meget lidt stadigvæk, men det er blevet bedre. Jeg vil godt tro, at man skal ikke mange sekunder ind i en Sort Sol-sang, før man kan høre det i Sort Sol. Men jeg synes ikke, at vi, altså, vi bestræber os ikke på, at det skal, altså, at man skal kunne høre det også på den måde. Men jeg tror aldrig, vi slipper ud af vores lyd anyway. Nå, men det har I vel heller ikke lyst til? Ingenlunde. der sker en masse forskellige ting i vores musik, som rundt om i hjørnerne, ikke? Som, det er nok det, der har været meget vildt for folk i virkeligheden, ikke? Altså for den bredere befolkning, det har simpelthen været for vildt. Det har ikke været sådan måske et meget enkelt og samlet udtryk på den måde. Det er noget af det, vi arbejder med, at hvis vi laver noget, så plagierer vi ikke. Altså, vi laver vores egen ting. Ikke? Det er noget, jeg holder meget på. Det er noget med musikken at gøre, noget med akkordvalg og sådan noget, og hvad der er oppe i tiden, og hvad der er populært. Det plejer vi sådan set at gå den anden vej. Vi er ikke kommercielle. Hvordan er det at være sådan en del af den etablerede musikscene i virkeligheden? Det er helt fint. Ja, det ved jeg ikke. Altså, nu har alle mulige håbet for os, at vi sådan kom lidt videre end vi altid har gjort. Vi er egentlig også selv godt ved lidt videre. Så på den måde falder det meget naturligt. Det er ikke sådan, det er så mærkeligt igen. Det er meget godt. Og vi har sådan ligesom lidt ballast til, og er det ikke sådan, vi flipper helt ud over det. Vi spiller helst vores egne numre, jo. Ja, er vi ikke ret liberale med sådan noget band, eller er vi egentlig ikke der? Og så videre. In your hand.
Først med tennisketcheren jo tidligt. Jeg ved det ikke, det er 15 år siden, eller jeg ved det ikke. Det er længe siden. Men havde du altid haft lyst til at spille guitar? Ja, det ved jeg ikke, det trak meget tidligt. Det skulle være den ting, og det har jeg aldrig fortrudt. Det måtte være, altså. Jeg ved ikke, jeg ville være rockstjerne, altså. Men vidste du det? Ja, det vidste jeg godt. Jeg var ikke så interesseret i det der med at spille. Det var mere, at det så godt ud, ikke? Og stå på en fed måde og have en blæderguitar og sådan noget. Det hænger meget godt ved stadigvæk. Det er nok min favorit, den her. Det er, jeg ved ikke, jeg havde set den i den Burns-bog der. Det var en guitar, der aldrig kom i produktion. Noget af det sidste, han lavede, inden han gik fuldstændig til et rock. Men jeg vidste, der var 50 på markedet på en eller anden måde. Jeg havde så siddet der i Sandman, de øvede lige ved siden også på det tidspunkt, og vi sad så i julekalenderen og snakkede om guitar. Jeg viste så billedet af den, ikke? Og de synes også, det var en cool guitar, det var det. Det var bare sagen, men de var så oppe og indspille Western Blot op i Stockholm. Og kom så hjem og sagde, at de havde lige set den samme eftermiddag, lige inden de rejste. I en butik, og den var ude der, og jeg flippede fuldstændig ud, ikke? Og jeg fik skaffet nogle penge på stedet og tog et fly med samme, og ja, så ejede jeg den sgu 3 timer efter. Ikke? Det var bare skønt. Ja, min yndlingsgitar, det er den lyserøde guitar, ja. Fordi den har jeg haft, siden jeg begyndte at spille. Den, jeg har lært at spille på. Og desuden så kan den en del ting, som ingen normale guitar kan, var jeg ved at sige. Fordi jeg skulle engang prøve at reparere den, og så kom jeg til at ødelægge den med det resultat, der nu kan komme nogle ret vilde lyde ud af den, som jeg ved ikke, hvad fanden jeg gjorde, men den er speciel. Den elsker jeg selvfølgelig meget. Så er der mandolinen her, ikke? Klar ting. Den er også rar. Så er der mine sorte gipser her. Den er jeg meget glad for. Den har jeg lige købt for en uge siden. Men jeg ønskede mig den i 21 år. Så er der den 12-streng her. Det er en Volvo. Og så er der en Goldtop Gibson der. Og det er de eneste guitarer, jeg har. Jeg bruger dem alle sammen på scenen. Det er vigtigt for mig, at en guitar skal se godt ud, først og fremmest. Det. Altså, man skal jeg ved ikke, man skal den skal virke, altså, ikke? Og det ved jeg ikke. Og så jeg ved ikke. På et tidspunkt, så lyder jeg også til, om den lyder godt, ikke? Og hvis den så også gør det, jamen, så bruger jeg den, ikke? There was blood on the saddle and blood. Vi bliver stadigvæk nogle gange kaldt Danmarks ældste punkband, mm-hmm. men det er jo sådan en anelse misvisende, vil jeg sige. Jo. Jamen, det er klart, altså, når det ligesom er det, at ens udgangspunkt er, ikke? Og det var det første, der nogensinde blev hørt, man hørte fra os, og det var det første, der beskrevet om, og så er det ligesom hængt ved, og det vil det nok altid gøre, ikke? Altså, at vi har selvfølgelig så prøvet at tage udtrykket i nogle andre steder hen også, ikke? Altså, men jamen, det var udgangspunktet, ikke? Og
Når du nu skriver tekster, hvor får du idéerne fra? Det kan være alt muligt, altså. Det kan være, hvis man har læst et digt, eller læst en artikel, eller det kan også være, når man går på gaden. For eksempel, det sker nogle gange, når man går på gaden, så kommer man ind i en bestemt rytme. Og så ligesom med, så kommer et eller andet. Og så hvis der også kommer lidt tekst, så ved man, at man har fattet noget, så skynder jeg mig at løbe ind i en telefonboks og ringe til min telefonsvarer. Og så står så der. Så har jeg lige sådan en lille erindring om, hvad det er. Og så hører jeg det så på et tidspunkt, og så ser om der er noget i det, og kan bygge videre på det. Lige, man skal lige have sådan en lille gnist af en idé, før der er rigtig noget sjovt ved det. Det er meget modsætningsfyldt, det musik, I laver. Altså mellem nogle meget smukke passager, og så pludselig hammer på. Jo. Jamen sådan er tilværelsen med os. Altså vi har ikke den der fællesnævne. Vi kan ikke finde sådan en... den gyldne middelvej eller sådan, altså det keder os lidt, det når hurtigt at kede en, så vi leder ikke efter ekstremerne, men vi havner der bare. Vi er meget forskellige mennesker, vi er ligesom gennemgået den der udvikling gennem 20'erne sammen, ikke? Vi er ligesom gået fra at være slutningen af vores teenageår, ikke, nærmest, og så til nu at være over 30, ikke, altså deromkring, ikke, det er ligesom, det hænger naturligt sammen på den måde, tror jeg. Når man holder sammen så mange år, jamen, så kommer der den der udvikling af, så man, hvor man ikke udvikler sig nødvendigvis på den samme måde, altså man går i forskellige retninger, og det giver selvfølgelig nogle kontraster, men det bliver også spændende hen ad vejen. Vi kan stadigvæk finde på at sidde og skråle sammen om til en eller anden sang, vi hører, en eller anden nummer eller et eller andet. Det er et gammelt Black Sabbath nummer eller et eller andet Cypress Hill nummer eller et eller andet. Der tror jeg, der ligger sgu meget af det. Og vi er stærk venskab, det må man sige, det kørende man... samtidig med, at vi er et orkester. Og der er ikke andre, der kan holde os fem ud, vel? Så det vi bliver nødt til at holde jeg vil ikke sammen, sige det på den måde, men... Det er sgu ikke løgn, altså. Der er ingen andre, der kan holde os ud. Ligesom ikke engang vores kone. Nu skal vi sgu have en sang. Nu skal vi sgu have en sang, du. Det er jo ikke en plade, fordi den skal sælge mange plader, men vi vil gerne have, at når vi har lavet en plade, vi godt kan lide, at der er nogen, der gider at høre på den. Det har vi det sådan set meget godt med. Vi ligger ikke under for et eller andet. Der står ikke et pladeselskab og tvinger os til noget, eller en manager, der forsøger at køre en stil, der ikke er os. Så når man har det godt med det, man har lavet, jamen, så er det vigtigt at rykke. Altså. Jeg ved det ikke. Altså, vi slipper ikke noget, før vi selv synes, det er okay. Og det er selvfølgelig, vi er privilegeret på det område, der er mange, der ikke har den mulighed. Ikke?
Vores egen målgruppe, det er os selv, os fem, som er i gruppen. Vi spiller kun for at dupere hinanden og for at gøre hinanden glade eller gøre hinanden vrede. Som sagt, så har vi jo altid spillet den form for musik, uanset uanset en eller anden tilfældig tidsfaktor eller retning i tiden eller noget. Det har vi jo aldrig gået efter. Det har jo ikke været vores drivkraft. Nu skal vi ramme det. Nu skal vi spille sådan. Er det sådan, det lyder på MTV? Jamen, så må vi jo også lyde sådan. Jeg sad og ventede på jer i Moskva. Ja. Jeg sad og ventede på dig oppe i Sibirien. jeg havde det selv som om Knud var med på den tur, fordi da jeg mødte ham igen, så kunne jeg ikke rigtig... Det var ligesom om, han ikke havde været væk i virkeligheden. Det var en ret tæt fornemmelse, vi havde på den tur. Det var vi også været sammen, når det var 30-40 dage. Det lyder som dage. 30-40 dage, faktisk. Ja. Altså, var vi ikke afsted faktisk en måned, når det kommer til stykket?
Jo. Jo, det var vi. Jamen, det var også... 105 dage. Det gik, ja. Det gik jo faktisk godt fra vi... da vi blev smidt ud dernede, eller udvist, eller fanden nu var vi blev, ikke? Der kom vi jo på det tog, og alt gik jo godt lige næsten op til Moskva, kan jeg ikke huske det? Vi kørte hele turen op fra Centralasien og kom derop. Og det var først der, da vi var i den der underlige zone, og så kom der et eller andet... var det? Lavine, eller hvad der var, nedover. En ulykke i hvert fald skete der. Måske ikke atom. Det var vel... Jamen, det var rent faktisk... Men vores uheld var, at vi var i den der militære zone, ja. Som, vi kørte i hvert fald igennem nogle områder, som man fik at vide ikke var normalt at køre igennem. Mm. Det fortalte de lokale russere også. Jamen, problemerne... Jeg skrev i øvrigt en stor artikel om det i levende billeder. Det gjorde du for øvrigt. Ja. Jamen, det problemet var jo, at ingen var læst den hjemme, men og så ingen køber vi tilbage til Centralasien og så op i Sibirien. Først kørte vi en ene vej, så kørte vi en anden vej. Ja, og så kørte vi den tredje vej og den fjerde vej. Ja. Jamen, og så kom vi sgu hjem og blev mødt af konen og pressen. Ja. Noget af det komiske ved også at spille de steder, det var, at der var ikke nogen af de steder, der var gearet til det. De havde aldrig nogensinde hørt om rock før. Altså, man spillede jo et sted, hvor det var, altså, hvor der var 25 meter fra backstage til scenekanten igen. De havde jo aldrig nogensinde hørt om rockmusik dernede, så vi spillede jo på... altså, det var jo sådan nogle... balletsale og store teatersale. De havde ikke nogen steder, der var gearet til rockmusik. Så vi blev sat ind i sådan nogle kæmpe kulturcentre. Og der kom 80-årige og 4-årige hånd i hånd og skulle ind og se det der, som de var vant til at se de steder der, ikke? Nej, de der var ikke nogen rocksted eller rockklubber, det var jo store... De vidste bare ikke, hvad det var for noget. Ja, det er også fordi, altså, når man kommer udlandet, så er der kun visse steder, man må optræde eller måtte på det tidspunkt i hvert fald. Ja. Plus de regner med, at når man kører noget fra Vesten, så lyder det inden som Bon Jovi eller Whitney Houston. Ja. Det var så ikke lige det, de fik. Det var så ikke lige det, de fik. Nej, og det er det ikke så glad for. Sammen i mange år, men I har også haft en hel del sidespring, eller hvad man skal kalde det. Jo. Er det fint for orkestret, eller? Jamen, jeg tror, det har været sundt, ikke? Altså, hvis vi havde skulle levere en plade om året i de her år, ikke? Jamen, det havde så måske holdt 5 år eller et eller andet, ikke? Altså, vi har ligesom haft mulighed for at kunne undgå at være sammen et års tid en gang imellem, ikke? Og prøve at lave noget andet, eller måske slet ikke lave noget, altså.
i hvert fald ikke noget, der har haft med gruppen at gøre. Og så ligesom om igen, når vi så mødes igen, og så sker der et eller andet. Altså der opstår simpelthen nogle gnister, når vi er sammen. Og specielt hvis vi indstiller os på det på samme tid, ikke? Og nu skal det være, så... Og når det så kører rigtig godt, som det ligesom gør nu, ikke? Så har man ikke lyst til at lave andet. Og du er aldrig blevet træt af det? Nej. Det er jo det, jeg skal. Det er det, jeg gør. Og det er det, jeg har tænkt mig at blive ved med, uanset hvad folk synes eller skriver. Eller... Jeg er glad for, at der er mange, der kan lide den nye. Ikke? Det er helt fint, men... Jeg skal også glad for, at bandet selv er glad for den, ikke? Det er et samspil altså med folk og... Altså med publikum og... Bandet indbyrdes og den rigtige elektriske spænding. Sådan. Det er sådan noget, man sådan også mere eller mindre bevidst kan køre sig op til, og man ved, hvad man har brug for at gøre, inden sådan nogle ting skal ske. Og der er nogle ting, man har lært, man kan trække på, og nogle ressourcer, man har lægget. Værsgo, god fornøjelse. Vi spiller der, hvor der er koncerter. Ikke? Vi har spillet overalt i Europa, vi har spillet i USA, vi har spillet i Sovjetunionen, alt muligt. Jeg mener, vi er fuldtidsbeskæftiget med det. Det er hele vores liv, hele tiden. Det var så tilpas og virkeligt, så man skal ikke tænke for meget over det. Men, altså, vi måtte ind og gøre det, vi var bedst til, det var at spille vores musik. Og så længe vi gjorde det, kunne det ikke gå helt galt. Vi skulle ikke ind og lave noget andet, end vi ellers havde lavet på resten af turnéen, fordi vi nu spillede i KB-hallen. Vi måtte lide på, at vores materiale var stærkt nok til bare at blive spillet, som det skal spilles. Set your soul light. Cards have been dealt from our hands, they will melt. There is liquid sky all over the world tonight. Step out, my sweet one, and hang loose. Crystal cherry drapes, pretty truth. Over the moon, rolling in, we can let our dream begin. Step out, my sweet one. Step out in hand.
Let your fingers do the walking. Can't you see I'm coming? Oh, let your fingers do the walking. Green eyes do the talking again, again, again. Hvordan var det at gå ind foran 3.000 mennesker i Copenhagen? Det var et kick, altså. Det var totalt stærkt, altså. Ja, det var det til. Der er ligesom nogle koncerter, dem skal man ligesom sådan trække op hen ad vejen, ikke? Man ligesom kommer ind, og du skal ligesom have det i gang på en eller anden måde. Og så er der den type koncerter, hvor det fra første sekund bare ved man bare, når vi er her allerede, ikke? Jamen, så er det jo bare et spørgsmål om at ligesom føre den videre og køre den længere og længere ud. Sådan var det i Copenhagen. A wind blows through the streets and history is whirling by. Time is being written and falling through the sky. Running wild half naked there in Cairo Central Square. Drunk and pale white sailors are dancing everywhere. I'm stepping sideways, always sideways to some other night. I'm stepping sideways, always sideways to where the stars are shining bright. And here I came 20 years ago to altså, du fik i nogle Grammy'er sidst. Hvad betyder sådan noget? Ja, hvad betyder det? Altså, jeg ved ikke, hvor meget man kan bruge det til. Altså, andet, jeg synes, der er sådan nogle folk, der tager det meget alvorligt og ligesom stemmer på en der. Jamen, det er der også, altså. Det synes jeg, det er der et eller andet. Jeg synes, man skal have sådan en show. Altså, det har man alle andre steder. Hvorfor skulle vi ikke også have det? Det er skæg og ballade, og man kan bruge det sådan til noget sådan rent kunstnerisk eller sådan i sit ellers i det man laver i sit arbejde sådan med, det tror jeg ikke man kan altså, men der er sådan nogle folk der ligesom hylder en og siger ligesom, det var en god plade eller det var en god video eller du er en god sanger eller et eller andet, det kan man ikke undgå andet end at varme ens hjerte altså.
saw you suddenly at the library. Your face was so divine. Everything seems to say you should be mine. Oh, wanderers, what can I say? You made a miracle of that day. Oh, my sweet Lord, what can I say? Face unfolded like a flower in May. When can I see you again? Slowly moving, slowly proving, sleep if you're itself. When everything stood in flames, I turned around. Oh, wanderers, what can I say? You made a miracle of that day. Oh, my sweet Lord, what can I say? At the library, your face was so dear.